Mikkel her, og vi har Mikkel her. Ja. M&M Studios, you know that? M&M's, ja, det er også. Det er også. Okay, men ja, nu Minecraft. Det bliver dejligt at spille noget Minecraft igen, som I så ikke har set så spille før. Det bliver rigtig godt. Vi har nogle, eller jeg har nogle mål. Jeg har optaget 2 episoder af, Jurassic Park. Og så går vi videre til Minecraft. Hvor fandt du dig, Emil? Jeg står og hammer et træ. Ja, lad os begynde at hamre nogle træer. Hammer på træer. Okay. Jeg kan huske, at det er nok verdens dummeste ting. Jeg kan huske første gang, jeg fandt diamant. Altså, virkelig. Så boede jeg i en snowbiome. Det er sådan noget, jeg kan huske. Okay. Men ja, i hvert fald så har jeg et mål, og det er, at vi skal lave en mineskakt, så vi kan så transportere mineting op til hinanden. Det vil jeg også gerne. Og jeg har også et mål, det er, at vi får lavet sådan en enchantment rum. Og så kan I lægge forslag til, hvad vi skal gøre i comments, sådan mål for os. Og vi har prøvet op til Minecraft-videoer før, men de var ikke så gode. Vi døde helt vildt meget i det. Ja, og det gør vi nok også, ja. Jeg tænker ikke, at de vil være så sjove at se på, fordi de vil klart være dumme at se på, fordi vi er rimelig dårlige. Jeg tror, selv så døde jeg 4, 5, 8 gange, og Mikkel han døde sådan 20, 30 gange, og jeg tror, jeg døde mest. Så det var også meget fordi, at når vi døde, så døde vi også, når vi var på vej derned. Ja. Og det er sikkert fordi, vi går rundt og udforsker. Mikkel, din dejlige dreng, hvor du... det er du. Ja, her. Gør jeg begynde i nakken? Jeg laver lige et crafting table. Crafting table? Jeg laver lige et kraftbord. Så det er, så man bare kan... Så smækker man lige folk op, og så får de kraft. Wow. Det er det modsatte af et lægebord. Ja, det kan man da sige. Vi skal have fundet nogle får, så vi kan få lavet noget uld. Der er masser af kyllinger her. Bare begynde at nakke nogle af dem, så henter jeg lige noget sten. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke nakke noget. Ikke lige nu. Jeg har ikke noget svært. Det vil være 1000 gange nemmere med et svært. Så går jeg bare i gang med at grave lidt nedad, og så finde noget sten. Ja, jeg går rundt for at finde nogle får. Jeg skal bare finde ulve. Jeg har fundet en mineskakt, Mikkel. Ja, just amazing. Jeg kommer. Der er masser af kul. Kommer lige, hvor er du henne? Jeg kører med BD Craft. Hvor er du henne? Jeg er her. Ja, her. Der er også jern. Hvor fanden er du henne, Mikkel? Din dejlige dreng. Det ser fedt ud, det her. Lave. Der er lave. Vi har fundet... Ej. Nå, nu skal vi så opfri din store drøm nu, eller hvad, Mikkel? Ja. Yeah. En af Mikkels store drømme, det har altid været at blive og bruge sådan på sådan et hus, der hænger over en ravile. Det kunne være så nice, det kunne. Hvor fanden er du henne, Mikkel? Ja, du skal bare skrive TP. Ja, jeg har fundet dig, Bliv hvor du. Nej, vi har ikke... We don't wanna snyde. We don't wanna... Fuck, en stor vin, mand. Fuck. Det er ikke en vin. Du skal bare gå ned, og så skal du gå til højre. Ned i hullet. Jeg tror lige, jeg hakker noget sten først. Ja, og så står det bare hernede, Mikkel. Så er der hvile for the win. For the win. Eller som vi vil sige, Sønderjylland. Hvad vil man egentlig sige Sønderjylland? Vi vil sige Sønderjylland. Det vil vi sige... Endelig var vi bedre end rohakkerne fra Esbjerg. Og vi ikke fordi jeg har noget imod Esbjerg, det er bare vokset op med. Fordi i ishockey, der har vi altid... Nej, vi har altid været... Vi vandt i går. Ja, vi har altid været rohakkere, og de har altid været sildebønder. Ja. Det skulle bare være en dejlig stemning. Og jeg kan huske, at min far, han holdt med Esbjerg, fordi han boede i Esbjerg. Jeg skal vist lige have en alvorlig snak med din far, Mikkel. min onkel, han holder også med sønderjyske ishockey, selvom han bor i Odense. Ja. Så hver gang, at der er sønderjyske mod Odense kamp, så kommer han faktisk, og han får gratis kørsel, fordi han tager Odense tøj på. Okay, jeg mødte ham en gang, og så var han påklædt fuld Odense tøj. Der var en pickaxe. Tak. Jeg smadrede lige den der. Jeg begynder at hakke noget jern. Ja, gør du bare. Jeg er allerede for jerntools. Begynder du ikke også lige at hakke noget kul? Jo. Fucking fed ravile, mand. Hey Mikkel, jeg har 16 stykker træ, vil du lige have det? Jo, det kunne jeg godt. Gylp det. Jeg tror, der er noget med... Ja, hvis du holder control inden, og så smider du hele stakken. Stakken. Jeg er også begyndt at sige stakken, jeg troede man sagde stakken. Stakken. Hvis du siger det på ægte dansk, men... Jeg skal seriøst have en ny mus. Hvad? En ny mus? Du kan bare låne min mus. Nej, ikke lige nu.
Okay, lige 2 sekunder, så skifter jeg lige mus. Det kommer nok til at tage lidt tid. Han er ikke Nej, stor det er ikke. IT-mand. Hvad? Det er jo ikke Mikkel. Nej, lige om lidt. Det kan jeg skrive under på. Jeg skal lige installere software til enheden. Wow. Hvad fanden sker der med min mus? Nå, det må. Ja, der er lidt valg. Jeg er klar lige om lidt, Så. Jeg har noget, hvad hedder det nu? Jeg har noget kul og en sapling har jeg. Har du set den der musikvideo, der hedder Minecraft is awesome? Screw that shit. Jeg spiller bare med min normale gamle lort. Det er en trådløs mus, altså hvad fanden skal det lige for det? Det er min der også. Ja, men det er ikke så godt med trådløse mus. Det er også derfor, jeg snart køber en ny en, og jeg har kigget på en, der kan makro. Du skal ikke have en makro med. Jo, det er fandme så sjovt. Ja. Altså, de fleste mus, de kan godt makro. Der er bare ikke nogen, der ikke rigtig gider. Nej, jeg gider bruge tiden på det. Men ja. Ved du, hvordan man laver en? Det er ikke sådan, vi vil ikke lave en video med, hvordan man gør. Nej, men jeg ved godt, hvordan man sætter makro til sin mus. Du har lige vundet mesterskabet i ubrugelig viden, Mikkel. Jo, tak. Det kunne være, at vi lige skulle lære noget lys, egentlig. Ja, jeg har en masse. Det begynder at blive nat nu. Jeg laver også lige nogle fakler her. Ja, vi har en masse lava i de her huller. Er du henne? Her, du får lige 4 fakler. 4 fakler, det var godt nok ikke meget. Ja, hvis vi nu bare bor her lige til at starte med. Ja. Graver vi lige nogle veje. Vi kunne jo egentlig også bare blive til sådan nogle dvæve, og så bare rende rundt hernede i mine. Ja. Og Men så skal vi have mere træ, så synes jeg, vi rydder for skoven, så lukker vi alle veje til oververdenen til. Eller hvad? Nej, bliver det ikke lidt for ekstremt måske? Jo. Bare lige sørge for, at der ikke kommer monster hernede sådan lige. PT. Der er faktisk, det ligner faktisk ikke, der er særlig mange ressourcer dernede i den der mine. Ja, det er der til gengæld på siden af mine. Hold kæft, der er meget jern her. Jeg tror lige, jeg lukker en vej herop. Jeg har 14 jern. Der er masser af kul. Mere jern. Så jeg går render lige rundt og lukker lidt nogle veje. Der er en dejlig masse ting. Der bare Kan vi lige komme med noget, hvad hedder det nu? Jeg skruer lige op for min brightness. Så det nok lysstyrke den er fuld. Hvordan vil det se ud uden? Jeg vil ikke kunne se noget. Kan du ikke komme med nogle fakler? Jeg håber I kan se noget. Så undskyld hvis I ikke kan, så skal vi skal nok. Jeg laver lige en helvedes masse fakler. Ja, jeg skal bare bruge noget træ. Jeg har 34 kul. Ja, nu har jeg lige lavet en masse fakler. Så er der 64 plus 37, så har vi sgu også nok. Hvor er du henne, Mikkel? Jeg er inde i en tunnel. Inde i en tunnel, og var det der, hvor der har været lava? Nej. Jeg har fundet jeg har fundet noget til overfladen. Og en masse kul, faktisk. Hvor er du henne? Mikkel, jeg er her bag dig, tror jeg. Bag mig? Ja, jeg har fundet. Nå, okay, jamen så kommer jeg lige. Jeg kommer. Der er faktisk en del ressourcer dernede. Ja. Ikke så mange, fordi jeg står her. Jeg kommer lige. Ja. En helt underjordisk en vil nok have flere. Mikkel. Tak. Okay. Godt. Der var sådan ikke så meget mere i den der grotte ud over det jern. Skal vi lige lukke til her? Ja, det må du gerne. Så vi kun har en vej op. Ja. Der var ikke noget i den her. Det bliver rimelig meget dvæveagtigt. Dwarf. Ja, jeg har et dwarfskin liggende på min. Så er spørgsmålet bare, hvordan vi skal gøre det her. Jeg skal bare have en helvedes masse cobblestone, okay. Ja, eller noget dirt eller noget. I'm gonna pop some cash. Only got $20 in my pocket. Nej, ikke også dig. Looking for a come up. This is fucking awesome. Vi skal passe på.
Jeg kan godt lide den sang. Ja. Åh, Det kan være folk i hader også på det der. Jeg har fundet en vej op til en anden runde. ja. Fuck. Ja, det. Men der er helt op, der er meget kul her. Jeg render rundt og lukker lidt nogle veje, Det er så... problemet med kul. I starten så har man bare brug for det, ikke? Jeg tror allerede, jeg har næsten stack kul. Break one. Hej Michael, på dine fødder. Prøv at tænke, hvis jeg havde haft fortune på den her pickaxe, så havde det godt nok været meget kul, jeg havde fået ud af det. Så har jeg også lukket den vej. Nå, okay, ja. Jeg skal snart bruge nye pickaxe. Lidt praktisk info, så har vi ikke sådan lige primært tænkt os at vise vores ansigter. Lige til at starte med her. Vi har nogle venner, som også har en YouTube-kanal. I deres intro, deres første video, der viste de deres ansigter. Ja, og altså, hvis I går ind og kigger på den, så er jeg der jo. Jeg er der i en af dem, hvor jeg fortæller, at vi åbner en ny kanal. Nå, så du er... Jeg har endnu ikke vist mit ansigt. Nej. Jeg er næsten sikker på, at jeg bliver hadet for på et tidspunkt. Ja, jeg kan allerede... Ikke fordi jeg render rundt og hater dig helt vildt. Det er ikke mig, der skriver kommentarer fra min lillebrors YouTuber. Der stod bare go hate. Fuck ja. Okay, jeg prøver lige at udforske lidt her. Det gør jeg også. Der var en vej her, jeg gerne vil tjekke. Der er også et hul her i luften. Okay, det var bare måske en lidt bedre vej ned til ravinen, det jeg har fundet her. Nej, det er ikke... Vandet, det er væk. Det er der ikke. Prøv at kigge på mit skærm. Det er der ikke. Jeg bugger. Og for mig føles det også, som om vandet er der. Okay. Mikkel han bugger. Vi er tilbage. Skal vi lige ordne det? Ja, der går ikke så længe, så kommer der en ny. Vi kan lige så godt lige ordne det. Nej, der er næsten ikke så langt. Der er næsten ikke mere tid, så... Ja, okay. Til at Hernede, der var der i hvert fald noget vand. Nej, noget jern. Ja, jeg har også fundet jern igen. Jeg blev smidt ud nu. Ja, okay. Det er et perfekt sted at stoppe. Vi ses! Vi ses.